Afskeden med et kært sted er som regel bittersød. Selvfølgelig kommer vi til at savne stedet. Rigtig meget. Det er kommet helt ind under huden på os, huset her. Men når det trods alt er arbejde, kan det også være en byrde flyttet fra skuldrene. Det er hårdt at være selvstændig erhvervsdrivende. Det er det. Således har ægteparret Inge og Michael Ernst de seneste 10 år haft lange dage som forpagtere på Dan Hostel Ishøj Strand. Den kan nemt starte klokken 6-7 om morgenen og slutte ved en 10-11-12 tid. Nogle gange har vi jo selskaber til ud på natten. Vi er jo på altid. Er der et eller andet, så er vi der. Men snart er det slut. Inge og Michael har besluttet at skifte tilværelsen ud. Vi har besluttet at stoppe som forpagtere og værter på Dan Hostel Ishøj Strand per 31.12. i år. Selvom de havde tidligere erfaring som forpagtere, var begyndelsen i Ishøj en stor mundfuld. Det er jo altid hårdt at starte op igen og få etableret en ny kundedatabase. Men når kunderne er i hus, kaster jobbet også meget glæde af sig. Du henter din energi fra dine gæster, og dem møder du hver dag. Og det er dem, der giver dig incitamentet og lysten til at sige, jeg napper bare 4 timer mere, eller 6 timer mere. Det er dem, du henter din energi fra. Inge og Michael virker ikke som nogen, der er gået død i den. Men de stopper så at sige, mens lejen er god. Det gør vi, fordi vi har brug for og lyst til at gå i gang med noget nyt. Så nu ligger landet åbent for de to snart tidligere forpagtere. Jamen, vi starter et konsulentvirksomhed op, hvor vi skal hjælpe kollegaer, restauratører rundt omkring i landet, som har behov for at få kigget lidt på deres forretning. De ser frem til de nye udfordringer som konsulenter. Det er altid dejligt at dele viden. Jeg tænker også, det er det, der giver en folkeskolelærer et kig, gymnasielærer et kig, og formidle og se, at det, man formidler, bliver brugt. Inge og Michael håber, at Ishøj vil tage godt imod de nye forpagtere, der tager over fra 1. januar. Jamen, det har været meget vigtigt for os, at der kom et forpagterpar, som kunne drive det videre, måske ikke lige i vores ånd, men på samme måde. Det fortjener forretningen her. Det er jo lidt vores hjertebarn. De er nogenlunde jævnaldrende, men også en anelse yngre. Super friske og klar til at tage udfordringerne og opgaven. Til slut vil Inge og Michael ikke sige farvel, men på gensyn til Ishøj. Jamen, vi har købt hus i Ishøj. Vi elsker den her by, og vi har et stort netværk her. Her smutter vi ikke fra. Og vi holder utrolig meget af området. De grønne områder alle steder. Så det er en dejlig by at bo i.